Goddag alle sammen. Velkommen tilbage til Waxing Challengen her. Ja, nu døde jeg jo 200 gange i Dark Souls 3, så nu skal jeg wax mig selv. Så jeg har sat det helt op, så når jeg har købt nogle strips her. Så nogle her. Vi kan se her. Nogle strips her. Men bare I skal varme op med hænderne sammen og så sætte på benet. Og jeg har også fået på et kameravinkel hernede, som I kan se lige hernede. Så I kan få se, når jeg skal wax mine ben. Så det skal sgu nok blive sjovt, det her. Så, jeg vil nødt til at frem til det, så, men jeg bryder mig ikke om det. Og for at gøre det lidt mere interessant, så tænker jeg mig at gøre det her også. Would you water? Du ved. Jeg tænker godt nok på at lave noget andet, du ved. Coin flip, du ved, sådan plat og kron, du ved. Der var så mange mulige stager, alt muligt hende. Men jeg tænker på, at den her kunne være fint, så hver gang jeg tager polen, selvfølgelig, som har den laveste procent, skal jeg vokse min ben. Og det skal nok blive interessant, det her. Lad os komme i gang. Så det skal nok blive spændende. Så vi starter allerede med en meget simpel en, som I kan se her. Det er, would you rather be killed by Jason fra den 13. or be killed by Ghostface Scream? Og der sidder jeg sådan og tænker, Jason er en cool dude, han har slået folk ihjel så mange forskellige måder. Ghostface, han er fin aktør, men jeg føler mig, han har bare en kniv for det meste, og en hookhane eller noget. Jeg synes helt klart, Jason, hvis jeg skulle vælge en. Det var tæt, men den gik. Så næste. Would you rather be a Muslim or be a Jew? Der store spørgsmål. Jeg er faktisk lidt smule ligeglad der for at være lige sådan. Muslim or Jew. Jeg tror, jeg tager jøde, fordi bare fordi jøde har det der med, at de er gode til at økonomi og sådan noget her. Jeg skulle minde det der mere, så hvorfor ikke? Ja, CSL. Det gør godt det her. Her. Would you rather fight a bear or fight a lion? Så en løve eller en bjørn? God damn. Bjørn er gigantiske, og vi smadrer dig på et splitsekund, men også. Men en løve, Jeg tør virkelig ikke en bjørn, for bjørn de er så store og stærke, men løve er sgu forfærdeligt. Løver, er det ikke om, de bider en i nakken, og det er hurtigt kælde, når om, jeg ved ikke om bjørn gør det sammen, jeg tror, at løver gør det, så jeg tror, jeg heller ikke vil have en løve. Jeg vil kæmpe mod en løve, jeg føler, jeg har den måske en chance, jeg har ingen chance, begge to så. What? De vil hellere kæmpe en bjørn. Okay, så. Waxing tid. Fint. Det skal nok være godt det her. Så nem nok. Vi gnider dem her rigtig godt. Sådan der. Og løfter vi benet op. Og sådan her. Se det her. Behårede ben. Jeg har virkelig behårede ben. Det er frygteligt. Så jeg har aldrig prøvet at wax før, så det ser jeg meget frem til, hvordan det her kommer til at blive. Sådan der. Jeg tror, det er fint nu. What the hell? Og så igen. Sæt det mod benhårene, så nedad her, og så sætter vi, lad os prøve at starte her. Ja, nu sidder den der. Dammit, så nu kan jeg ikke gå imod. Få en fin kameravinkel her. Sådan der. Og det er bare om at rive til, så så okay. 3, 2, 1. Det er hvorfor ser jeg? Sexy. Det er så silky smooth det her. What the hell?
Au. Den svæg fandme. Okay, næste. Would you rather only have access to YouTube on your internet? Or only have access to games in the internet? Mine to yndlingsemner. YouTube. Jeg er en stor YouTube-seer, bare sådan I ved. Jeg kan godt lide at se YouTube. Nu laver jeg også YouTube-videoer. Men spil er min joy, min hygge, du ved, det jeg gør. Men jeg ser selvfølgelig lige så meget YouTube, som jeg spiller nogle gange, i vist omhængt. Jeg kan ikke give slip på... selvfølgelig man kan se YouTube og så se spil det mig, men jeg vil godt opleve det selv. Så jeg kan ikke sige nej til spil. Spil er sådan en fantastisk oplevelse. Så det spil done. What? Folk vil hellere YouTube. Jamen, jeg kan da godt se, at du kan se en masse gode ting på YouTube. Men... vent. Only have access to games on the internet. Vent. Vent. Du kan tænke sig stadigvæk spille spil ud over nettet. Jeg tænkte mig ikke om det her. Så faktisk er det bedre, fordi du kan stadigvæk se spil ud fra nettet i nu-teknisk set. Jo, måske er jeg ret. Okay, fair nok. Jeg skal stadig wax, så... Næste. Okay. Så nu har vi taget de her beundrede her. Så lad os tage den næste her. Strip. Lad os prøve lige at lægge den lige her. Lige her. Den er inde. Sådan der. Så kan I rigtig se det. Godt. Okay. Og det er en dårlig vinkel, kan jeg aldrig mærke. Okay, skal vi gøre det? Ja. Satans, den sved. Men damn. Look. So silky smooth. Damn, min ben ser sexy ud allerede. Kæft. Jeg tror, jeg begynder at kan lide det her shit. okay, for fanden. Would you rather toilet paper or houses? Toilet paper or house, du sådan kaster toilet papir, okay. Or egg on house. Så vi har enten kaster toilet papir eller æg på et hus. Æg, det er sådan et nasty, og det kan stinke efter noget tid. Toilet papir selvfølgelig, det stikker også over det hele, men ægget klister så meget. Jeg tror, jeg kunne ikke finde på nogen af delene, men hvis jeg skulle være det, der siger, jeg ved ikke rigtigt. Jeg tror stadig toiletpapir. Ja, toiletpapir. Hvad? Nu stopper du. Okay. Så jeg prøver at sætte den herhen. Sådan her. Der kunne godt være noget. Så. Så. Her. Det kommer til at blive en ubehagelig omgang, det her. Okay, lad os lige flytte sådan her, så vi kunne se det. Okay. Hvad hvis jeg gør det bare langsomt sådan? Nej, det gør du ikke. Jesus fucking Christ. Det er ikke engang, fordi den stikker op mig. Okay. For fædrelandet! Der kom ikke nær så mange hår med, kan jeg lige sige. Vent, kom det ud? Jeg vil lige tjekke. Jo, den kom til fik noget. Ej, hvor mærkeligt. Du kan da se, når du kigger her, hvor hvidt det her er, og hvor sort det her er. Og det var faktisk ikke så slemt, den der. Der var heller ikke så meget hår, fordi jeg fik lidt for den anden tid, tror jeg så. Jeg skal nok tage en ordentlig whip med den næste. Would you water Skittles or M&M's? Der er M&M's all the way, så... Fuck off! Okay, jeg har ikke prøvet rigtig så tit Skittles. Altså, jeg kunne måske ikke smage forskel selvfølgelig, men jeg er vokset op med M&M's. Fuck os! Okay, igen. Lad os prøve at gå op ad benet her. Sådan hele det her. Alle de her lækre hår, der er her. Der. Sådan.
Åh, der, den er kommet på til på slem, tror jeg. Okay. Nu! Oh, fuck! Oh. Oh, that hurt like a fucking bitch! Oh. Oh. Mm. Jeg fik ikke det hele af, der var noget klister, kan jeg mærke. Ja. Det hele røg ikke af. Andens også. Oh, men... Snow for the rest of your life. Og rain rest of your life. Okay, nem ting allerede. Sne. Elsker sne. Sne er fantastisk. Sådan et yndigt landskab af sne. Ja, det fylder selvfølgelig. Og det er selvfølgelig et benefit. Regn og det hele. Men jeg elsker sne. Så jeg ved godt, at sne måske er det dårlige, når man tænker, at det er et længere løb. Og det hele. Men jeg kan godt lide sne. Så jeg kan også godt lide regn. Regn er utroligt cozy sådan derhjemme med min kop te. Men nej, jeg tror... Jeg kan ikke lade være. Jeg vil godt se sne. Men resten af mit liv, skal jeg lige huske. Jeg kunne godt leve med det. Det kunne jeg virkelig godt. Ja, yeah, se selv. Folk ved, hvad de laver. Næste. When you rig up a new toilet paper roll, would you rather have it face the wall or have a away from the wall? Okay, så det evige spørgsmål. Vil du have den faces the wall eller away from the wall? Jeg... Lidt på ligegyldigt, kan man sige, men jeg foretrækker den af lidt faces, du ved, mod, væk fra væggen, kan man sige. Så den her, der er jeg, siger folk. Det er så nemmere at tage, come on. Would you rather dance like Michael Jackson? Yeah. Or sing like Freddie Mercury? Jeg har hørt om hende. Jeg kan godt lide dance, men jeg kan ikke lige bedre lige synge, så jeg vil sige synge her. Jeg kan ikke tænke, hvem hun er, men jeg tror, jeg kan huske, hvem hun er. Så... Og virkelig... Okay, Mike Jackson, come on. Han danser som en fucking pro. Okay. Nå. Det er ikke til at se. Jeg skal gøre det her. Sådan der. Så kan jeg nemmere se. Er I klar? 3, 2, 1. Satans... Det var den værste, den der, men silky smooth, og hele det stykke her er glat nu. Der er kun en lille hår her, så... Det føles fantastisk. Ja. Nå, vi tager lige en sidste, og så... Stig, kom så. Okay. Would you rather get an atomic wedgie or get a swirly? Swirly. Er det ikke dem der i ørerne, hvis du skal rigtig sådan en, du ved, de tunge er så swirly? Ulækker. Forbandet ulækker begge to, men jeg tror, jeg har prøvet nogle af dem der, så lad os prøve. Ja, jeg tror, jeg er bedre håndtere dem her. Virkelig? God damn it. Okay. Nå, den skal vi... Jeg synes, skal vi tage B? Ja, vi starter ud. Gud med brav, så... I kommer til at se mit brysthår. Prøv at se, hvor lækkert og så meget hår der er her. Så den her yndig satan her kommer lige til at stå i der. Hvad har jeg gjort? Jeg er en idiot. Fuck. Okay. Det her er en dårlig vinkel, kan jeg allerede mærke. Okay. Kom så. Kom så. Satans. That hurt like a fucking truck. Man kan se strippen lige her og nedover. Hold kæft, man. Silky smooth. Hold da op. Må lige se den her. Det skal sådan en yde. Ej, undskyld, jeg viser det, men det... Okay. Det er fint for nu, tror jeg. Oh my god.
Damn, nu har jeg alle de her lækre stickers her omkring mig. Fantastisk. Ej, det var sjovt det her. Hold da kæft. Det må jeg da nok sige. Damn, den gjorde virkelig ondt, den der. Det var den værste. Fordi der kunne jeg mærke, hvordan huden den fulgte med hele turen. Benene de er lidt mere stramme, du ved. Som også brugsavisningen her viser. At stramme huden ud, og det var jeg nok ikke så god til altid. Så. Og ja, hvis I nu skal være derfra, det er fra det her mærke her, så... lyset. Sådan der. Ja, ikke til at se sådan. Det er godt, at der er en masse stripser på. Der er også noget til, hvis du får noget klisteren på. Så. Men det kan jeg få, hvad jeg skal, hvis det er. Men da, hold op. Det var sjovt faktisk, det her. Så hold op. Nå. Det var min straf, og så fik jeg også prøvet det her. Det var faktisk ret underholdende. Jeg var faktisk overrasket over nogle af de her. Først man så fik I lært lidt noget om det. Jamen fint. Hvis I kunne lide mig blevet tortureret, så endelig giv et like en kommentar, hvis der er nogen spørgsmål. Det er noget. Og endelig subscribe, hvis I vil se nogle mere gange ting som det her. Men nu regner jeg med, at jeg lige tager det mere stille og roligt her, og så fortsætter med min gameplay her. Men det vil jeg fortælle i min Dark Souls episode, så I ved, hvad der sker fremover. Så det er nemt. Fordi nu har jeg prøvet alle de udfordringer her, og de har været rigtig sjove, hvis jeg skal være lige her. Den her var helt klart en af dem, der gjorde den virkelig ondt. Damn, den i maven. Damn, det gjorde ondt. Men sådan er det bare. Jamen, tak for, at I så med. Og gav jer en rigtig god dag, og så en awesome dag her. I hvert fald, det vil jeg have. Og nu kan jeg mærke sit smule her. Så godt. Nå, men ellers, kan I have en rigtig god dag. Så ses vi i den næste episode. Farvel. Bye bye. Bye.